Ja, du griner. Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Så hvis du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på en ny generation. Ellers så ryger du ud af markedet. Ny generation? Ja, ny generation. Hvem er det? Det er mig. Hvem ellers? Kongen af København. Kong of Copenhagen. Så hvad siger du til det? Vi er flere end jer. Mohammed, min lille ven. King Kong of Copenhagen. Kongen af København, du. Tak eller hvad? Ja, Det er ikke for sjovt, vi kommer her, vel? vi kan godt snakke et sted. Selvfølgelig. Kod pičku materiju. To ti je King Kong of Copenhagen. Ovo je King Kong, jel? Ajde da ga ubacim. Unutra. Milo, mand. Hvad så, Helt? Har du noget, du vil fortælle os? Hvad? خلاصم ها اسمعني يا بطي Hvad